Tilbage, han skal ikke vinkle. Lasse, han må ikke vinkle. Han er lige på ham. Lige på ham. Lasse, hver gang han vinkler, bryder du vinklen. Lige på ham. Tid til at afslut. Ja, lige præcis. Godt, lad os høre. Hvad er det, Jolle, Karla? Kom nu. Ja, sådan der, Karla. Kom så. Ja, skyld, Jolle. Kom nu. Venstre arm, det er den anden. Han har den ikke. Det er højt i venstre arm, det er den. Anders, tænk på Dennis. Tænk på Dennis. Hånd der. Skål med arm. Ved det, Lasse. Nej, der er meget tyde tilbage. Godt, Lasse. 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 Godt, L